İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Vred. Vred. Vred.
vred, nogen, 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 argumentere, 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 rundt om, rundt om, rundt om, rundt om, deltage, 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 vågen, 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 dårlig, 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 begge, begge, også, også, blandt, blandt, vred, vred, nogen, nogen, argumentere, argumentere, rundt om, rundt om, deltage, deltage, vågen, vågen, dårlig, dårlig, badeværelse, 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 strand, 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 fordi, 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 blive, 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 bag, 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 tro på, tro på, tro på, tro på, tilhører, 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 ved siden af, ved siden af,
Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Kedelig. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Bid. Bid. Mod. Mod. Blok.
blok, blod, blod, blæse, blæse, sløv, sløv, en anden, en anden, publikum, publikum, kedelig, kedelig, hvad som helst, hvad som helst, alligevel, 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 undskyld, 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 sætter pris på, sætter pris på, sætter pris på, sætter pris på, pause, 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 lyset, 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 tal med, tal med, tal med, tal med, insekt, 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 berolig, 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 kapital, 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 kaptajn, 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 alligevel, alligevel, undskyld, undskyld, sætter pris på, sætter pris på, pause, pause, lyset, lyset, tal med, tal med, insekt, insekt, berolig, berolig, kapital, kapital, kaptajn, kaptajn,
omsorg, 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 tegneserie, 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 kontanter, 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 slot, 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 årsag, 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 fejre, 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 århundrede, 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 bestemte, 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 billig, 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 vælge, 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 omsorg, omsorg, tegneserie, tegneserie, kontanter, kontanter, slot, slot, årsag, årsag, fejre, fejre, århundrede, århundrede, bestemte, bestemte, billig, billig, vælge, vælge, cirkel, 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 klasse, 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 dygtig, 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 klatre, klatre, klatre,
Klatre. Kyst. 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 Indsamle. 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 Kollegium. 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 Kamp. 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 Komfortabel. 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 Selskab. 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 Cirkel. Cirkel. Klasse. Klasse. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Skak. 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 Kinesisk. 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 Chokolade. Chokolade.
Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Kopi. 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 Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Kopi. Kopi. Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Boble. Boble. Forsigtig. Forsigtig. Juli.
juli, pule, pule, cirkus, cirkus, klart, klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Pa. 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 Onten. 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 Udveksle, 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 farligt, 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 farligt. Mørk, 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 død, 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 død. Kære, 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 lækker, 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 lækker. Ordbog, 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 ordbog. Forskellige, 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 forskellige. Pa. Pa. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk, mørk, død, død, kære, kære, lækker, lækker. Ordbog, ordbog, forskellige, forskellige,
svært, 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 flittig, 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 flittig. Dele, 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 dobbelt, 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 dobbelt. Tegne, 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 tegne. I løbet af, i løbet af, i løbet af, i løbet af. Tidlig, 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 tidlig. Enten, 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 enten. Andet, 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 andet. Flow, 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 flow. Svært, svært, flittig, flittig, dele, dele, dobbelt, dobbelt. Tegne, tegne. I løbet af, i løbet af. Tidlig, tidlig. Enten, enten. Andet, andet. Flow, flow. Ingeniør, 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 ingeniør. Knock, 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 knock. Gå in, gå in, gå in, gå in. Indgang, indgang, indgang,
Indgang. Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Kunne. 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 Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. Forskel. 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 Dinosaurus. Dinosaurus.
Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. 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 Ønske. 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 Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte.
elfte, forklare, forklare, udtrykke, udtrykke, fiasko, fiasko, berømt, berømt, fejl, fejl, favorisere, favorisere, befrygt, befrygt, feber, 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 mark, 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 fylde, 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 finde, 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 først, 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 rette op, rette op, rette op, rette op, etage, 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 følge efter, følge efter, følge efter, følge efter, udenlandsk, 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 glemme, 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 feber, feber, mark, mark, fylde, fylde, finde, finde, først, først, rette op, rette op, etage, etage, følge efter, følge efter, udenlandsk, udenlandsk, glemme, glemme,
Tilgive. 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 Fjerde. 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 Gevinst. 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 Generelt. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Godt. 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 Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde. Gevinst. Gevinst. Generelt. Generelt. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. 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 Bestå. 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 Græs. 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 Købmand. Købmand. Købmand.
Købmand. Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. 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 Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. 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 Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. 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 Venlig. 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 Frustrerer. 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 Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Høre. Høre.
Høre. Høre. Himmel. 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 To fransk fransk venlig venlig frustrerer frustrerer yderligere yderligere hammer hammer lommetørklæde lommetørklæde had had høre høre himmel himmel tung tung skjule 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 vandring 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 historie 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 ferie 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 ærlig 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 et hospital et hospital et hospital et hospital sulten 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 skynde sig skynde sig skynde sig skynde sig gør ondt gør ondt gør ondt gør ondt hvis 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 skjule skjule vandring vandring historie
Historie. Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Kieling. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wichtig. Wichtig. Einführen. Einführen. Ö. Ö. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Kieling. Kieling. Wer Gott. Wer Gott.
Sø. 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 Sprog. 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 Vasketøj. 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 Dovn. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Sø. Sø. Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj. Dovn. Dovn. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. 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 In. In. In.
In. Interessant. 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 Japansk. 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 Læge. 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 Liv. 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 Ensom. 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 Heldig. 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 Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. Læge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Heldig. Heldig. Maskine. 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 Gal. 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 Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Gifte. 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 Kan. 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 Betyder. Betyder.
betyd betyd medicin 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 nævne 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 maskine maskine gal gal måde måde marts marts marked marked gifte gifte kan kan betyd betyd medicin medicin nævne nævne midten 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 magt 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 sind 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 gå glip af gå glip af gå glip af gå glip af øjeblik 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 penge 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 bevægelse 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 bevæge sig bevæge sig bevæge sig bevæge sig film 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 skal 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 midten midten magt magt sind
Sind. Gugleb af. Gugleb af. Øjeblik. Øjeblik. Penge. Penge. Bevægelse. Bevægelse. Bevægelser. Bevægelser. Film. Film. Skal. Skal. Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Aldrig. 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 Avis. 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 Pæn. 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 Ing. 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 Højlyd. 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 Varsel. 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 Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlyd. Højlyd. Varsel. Varsel.
Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Mest. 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 Støjne. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. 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 Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Mest. Mest. Støjne. Støjne. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. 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 Ein. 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 Parke. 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 Smerte. Smerte. Smerte.
Smerte. Palads. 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 Omforladelse. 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 Forældre. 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 Passer. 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 Fred. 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 Perfekt. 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 Bestille. Bestille. Ein. Ein. Pakke. Pakke. Smerte. Smerte. Palads. Palads. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. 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 Billede. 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 Stykke. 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 Plade. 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 Digt. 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 Populær. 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 Kartoffel. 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 Øve sig. Øve sig.
Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Præmie. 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 Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. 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 Trække. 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 Elev. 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 Skubbe. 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 Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev.
elev, skubbe, skubbe, kvarter, kvarter, hurtig, hurtig. Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs. Læs. Ægte. Ægte. Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi. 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 Jordnød. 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 Skræl. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi. Jordnød. Jordnød. Skræl. Skræl. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam.
Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. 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 Uhöflich. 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 Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhøflig. Uhøflig. Siv. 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 Sejle. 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 Saltet. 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 Gemme. Gemme. Gemme.
gemme, tidsplan, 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 videnskab, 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 krasse, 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 sekund, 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 synes, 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 døm, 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 døm. Siv, siv, sejle, sejle, saltet, saltet, gemme, gemme, tidsplan, tidsplan, videnskab, videnskab, krasse, krasse, sekund, sekund, synes, synes, døm, døm, tjene, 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 flere, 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 form, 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 del, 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 hylde, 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 skinne, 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 skyd, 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 kort, kort,
Kort. Kort. Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Skyde. Skyde. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Siden. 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 HR. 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 Sæd. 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 Sjette. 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 Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille.
stille. Siden. Siden. HR. HR. Sæd. Sæd. Sjette. Sjette. Størrelse. Størrelse. Spring. Spring. Søvn. Søvn. Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sick. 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 Sell. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Brug. Brug. Sæk. Sæk. Sal. Sal. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget.
Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Tale. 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 Brug. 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 Edderkop. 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 Spredet. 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 Eon. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Eon. Eon. Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. Mærkelig. Mærkelig.
Mærkelig. Strække. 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 Dum. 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 Sådan. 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 Solrig. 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 Lever. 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 Sød. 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 Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. Dum. Sådan. Sådan. Solrig. Solrig. Lever. Lever. Sød. Sød. Bor. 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 Tage. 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 Smag. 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 Taxa. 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 Underviser. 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 Fortæl. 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 Forfærdeligt. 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 In. In.
In. In. Teater. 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 Tyv. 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 Bor. Bor. Tage. Tage. Smag. Smag. Taxa. Taxa. Underviser. Underviser. Fortæl. Fortæl. Forfærdeligt. Forfærdeligt. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. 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 Dette. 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 Selvom. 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 Igen. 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 Kaste. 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 Bene. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom.
selvom. Igen. Igen. Kaste. Kaste. Binde. Binde. Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. Tunge. Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Traditionel. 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 Rejse. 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 Skat. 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 Emne. Emne. Fej. Fej. Rive. Rive. Deres. Deres. Disse. Disse. Tur. Tur. By. By. Traditionel. Traditionel. Rejse. Rejse. Skat. Skat.
Problemer. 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 Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Forstå. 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 Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Problemer. Problemer. Tillid. Tillid. To gange. To gange. Paraply. Paraply. Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Vente. Vente. Vente.
Vente. Væg. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væg. Væg. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Garn. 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 Endnu. Endnu.
Endnu. Endnu. Zigzag linie. Zigzag linie. Zigzag linie. Zigzag linie. Hvilken. Hvilken. Hvorfor. Hvorfor. Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn. Endnu. Endnu. Ung. Ung. Zigzag linje. Zigzag linje.